Hej, jeg vil gerne fortælle lidt om stjernedannelse. Stjerner de dannes af de her enorme gasskyer, som vi finder ude i rummet. Og disse er bestående af gas og støv. Der sker det, at over 100 millioner år, så begynder den her sky at trække sig sammen, da tyngdekraften den altså presser den sammen. De her pile, de illustrerer tyngdekraften, der presser gasskyen sammen. Efterhånden som den her gassky så bliver tættere og tættere, så stiger temperaturen også, og det lige så gør trykket i dens indre. Og faktisk, den her sky, den er til sidst over millioner grader varme. Og når det så sker, så har vi til sidst en lille kerne her. Det omkringliggende stof, som der ellers var for den her sky, det begynder lige så stille at falde ned på den endelige kerne, og så samler den sig, og til sidst begynder vores kerne at vokse og vokse. Og lige så som den vokser, bliver den også varmere. Og til sidst, så begynder vores stjerne her at lyse. Og så har vi en stjerne.